Hvordan sidder mit hår? Skide godt. Så. Det er så svært at snakke om følelser. Nej. Okay, prøv det igen. Kan vi lige prøve igen? Fedt. Det er så svært at snakke om følelser. Nej. Det er det ikke. Det er nemt. Det er nemt at snakke om følelser med mig. I kender mig fra mit vægttabsforløb. Men nu vil jeg gerne snakke om min angst. Nej, pis og lort. Kan vi lige... Det er fordi, jeg bliver lidt i tvivl om, hvad det er, vi skal snakke om nu. Ja. Ja. Fedt. Bloggen. Jeg vil gøre det kort. Kom og se mit foredrag. Jeg turnerer rundt og fortæller om mit vægttabsforløb. Nej. Ja, men det er fordi jeg... Nå. Ikke? Så giv mig dog for helvede plads. Du står... Nej, fordi du står... Du forstår. Jeg har tabt en masse kilo. Jeg vil gerne snakke om det. Jeg er blevet tynd. Nej, men hvad skal jeg gøre for helvede? Ja. Hvad? Hvor irriterende, ikke? Love you. Love you. Shh. Yes. Hvordan sidder det? Godt. Ja. Skide godt. Fedt. Ja, godt. Hej. Ja, godt. Hej derude, og yes, fedt at se jer. Jeg kan jo ikke se jer, men I kender præmissen for det her. Jeg har valgt lige at gå online på, eller video online her, fordi jeg gerne vil reklamere for mit foredrag. Jeg kommer ud og fortæller om mit vægttabsforløb. Jeg har været super fed, nu er jeg blevet super tynd. Altså, og det er jo... Hvad? Ja, tager det ikke. Hvad sidder jeg og griner af? Ja, det spørger du nok om. Jeg griner, fordi jeg er glad for helvede. Jeg griner, fordi jeg kommer ud og møder jer. Jeg har gemt mig for længe inde på bloggen. Jeg kommer ud med mit foredrag. Køb billetter. Ikke? Ses derude. Hej.